Dragkongen, den er 30 meter høj, kører 85 km i timen, og så er den 825 meter lang. 9, 8, 7, vi tager 100 ture i den samme forlystelse, så det er Dragkongen i tur sammen, og det her, det er tur nummer 1 ud af 100. Det er jo vanvittigt, jo. Når jeg ved, jeg skal have 99 ture mere, ikke? Den er for lang. Den er alt for lang. Nå, Sammy. Vi er faktisk rekordholder her i Dragkongen. Det er, ja. 75 ture i træk. De kan bare komme an. De slår den ikke. Du bare komme opkast og sådan noget? Ja, det tror jeg, der gør. Du tror ikke på dem? Nej, det gør jeg ikke. Så du bare komme an? Ja. Vi kører bare lige 98 gange mere, lad os gøre det. Du sidder bare og skriger, mate. Jeg griner. Det er jo grineren. Jeg sluger så mange insekter. Hvad er det lækkert? Gang nummer 4. Vi er nu færdige. Hvor mange ture tror I, kunne gøre på? Skriv det ned i kommentarerne lige nu. Ses. Jeg kommer til at få det så f***ing dårligt. Sammy, tryk på bremsen! Så Per, kun 93 igen. Hey Sammy, skal vi ikke prøve at lade kongen drage afsted? Den var god, Per. Sådan! En tur til! Her er vi hjemme. Har du den dårligt? Ja. Ingefær shots. Per siger, at ingefær hjælper på kvalme. Skål. Bink. 90 tilbage! Han er sindssyg, han er sindssyg. Vi kører igen! Sammy. Ja. En tur til. Det her, det er det ultimative drømmescenarie for mig. Hold kæft, jeg elsker det. Har du ingen kvalme? Jeg har det for vildt. Det er sygt, at man klarer det her. Jeg tror du ikke, du klarer det? Seriøst, jeg har det så dårligt. Jeg bliver kun taget 15 ture. Jeg vil være verdensmester. Du trykker ikke på den knap igen, Sam. Åh, oh, det gør jeg. Ej, jeg skal syge et har du kvalme armbånd med? Ja. Den trykker herinde, jo. Ingen kørsel. Han er så tæt på Brexit. Men Per, jeg har lidt popcorn. Ej, hvor lækkert. Ej, hvor sød. Måske popcorn redder mig. Vi bliver nødt til at pære om bagved. Jeg kommer om bagved, fordi jeg skal brække mig. Du trykker ikke, Sammy! Hvad skal jeg gøre? Tak. Det er godt med nogle nødrationer. Hvornår kommer du til at brække dig? Snart. Ikke tryk på knappen, Sammy. Prøv lige at se, hvor meget de sviner her, Karoline. Er du også klar, hvis det nu er opkast, du skal tørre op efter dem? Hvor er navnet, Bør? Ej, men... Nej, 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 nej! Det fløj ud af ham! Jeg gider i der. Jeg er glad for, at du sidder deroppe. Ah, må lige se, der var så en stor lang tråd, der bare føles langs med banen. Tur nummer 22. Den fik Per. Jeg kan godt. Jeg er stolt af dig, Per. Jeg hæmmer lige nu. Har du tænkt dig at bale? Nej. Har du tænkt dig at give op? Åh, jeg har det så dårligt. Altså, det har jeg så godt med, altså. Gør du seriøst det her? Det er tid. Ja. Til en tur til. Det er tur nummer 31. Let's go! Det gør du godt, Per! Nej. En tur til. Jeg begynder at have virkelig, virkelig ondt i stængerne, men det er alt værd. Der dufter en tur til. Det er forhåbentlig ikke bræk, det her. Ej. Jamen, vi gør det bare igen, jo. Hvad? Klarer du den? Jeg skal lige nå at drikke.
Jeg er så besvimer. Nå, vi tager en tur til. Det bliver en lang dag. Kom så! Der lugter af bræk heroppe der. Og det er allerede en tur mere. Loko. Woohoo! Jeg tror du havde det dårligt. Nej, Per. Har du brækket på dig selv, eller er det bare ost? Ja, det er bræk. Det er 100% bræk, det her. På den tur der kommer en lille moment, hvor det sortnede for øjnene. Hvad? Hvad er det? Det er ost. Jeg drikker den sovs. Det er tur nummer 60, ja. Og jeg har været her hele tiden. Det er min tur nummer 60 i træk. Ja, det er ikke sjovt. Det var sjovt. Men det var nok. En tur til. Nu ramte de nachos. Hvordan har jeg set ham slå dig? Det kommer ikke til at se. Ha' en god dragtastisk tur. Det var meget tilfredsstillende. Vil du have en flagmus? Vi kører igen. Vi gør det igen. Jeg begynder at fryse lidt, faktisk. Jeg føler, jeg har klasket fluer i hovedet. Hej. Okay, jeg skal ikke flere nachos. Åh, oh, den ramte lige. Kommer jeg til at klare det her? Oh my god. Giver du op? Hell no! Hej. Bye bye. Det er min tur nummer 70, jeg skal have peber med. Han siger, at peber mynte er godt. Det er heksekraft mod kvalme. Godt med peber mynte. Han smager godt. Ja tak, jeg skal igen. Vil du gerne prøve igen? Ja. Han nærmer sig snart din rekord. Ja, jeg tror, han måske slår den, men jeg håber stadig på, at den knækker lige på stregen. Hvad er status? Går det godt nok, eller hvad? Ja, det er rigtig meget. Du har også været underligt. En tur til. En tur til. Vi har snart slået Danmarks rekorden i Dragekongen. 75 ture. Sammy, vink farvel til din rekord. Er du klar til at blive slået? Nej. Ja! Ej, han har lige slået den. Han har sgu slået den. Før var du blot en drageprins, men nu er du Dragekongen. Det er din krone. Så vi gør det bare igen. Jeg har siddet her i 4 timer, min ben er p***sund, min ryg har det endnu værre, og jeg har kvalme. Ikke ligesom Per. Nej. Hvad? Okay, god snak. Jeg tror, det er Sammy, der prøver at skræmme dig ud. Jeg tror også, det er Sammy. Jeg gider virkelig ikke mere. Nu rammer vi de 100, det har sat mig for, så det er det, vi gør. Jo, I kan røre alvæserne og forføres hoveder, mand. Han har jo stukket rekord nu. Jeg forstår ikke helt, han bliver bare ved. Var det sjovt? Ja, jeg elsker det. Sparker du ud? Sparker du ud? Nej, jeg sparker kraftigt ikke ud, mand. Det er fandme imponeret. Det er fandme vildt. Ben, mand. 92 ture. Du ligner ikke en, der har det sjovt mere. Nu har jeg ligesom prøvet det 92 gange. Tur nummer 93. Good luck. Det begynder at æde mig med at være presset, det her. Onde benene. Rigtig onde benene. 97 skal vi til nu, mand. Nej. Jo. har du været skadet? Efter jeg brækkede mig? Ja. Ja. Ej, min ben går ind. Oh. Han har kørt i 5 timer, og han mangler faktisk kun 3 ture nu til at ramme de 100. Det var tur nummer 98, mand. Jamen, ud. Nu begynder jeg at blive restløs. Det er surrealistisk. Jeg har taget 99 ture. Er vi om det sidste tur? Du er for vanvittig. Jeg tror ikke, mine ben de kan holde til, når jeg rejser mig op igen. De ser helt slatne ud. De er også slatne. Prøv at se.
Tur nummer 100. Det her, det er tur nummer 100, og den skal nydes i fulde smadre. Har I andre sindssyge idéer som det her, så skriv det ned i kommentaren. Og selvfølgelig, tjek mit merchandise ud. Det er på min hjemmeside, Alexander Husum, og jeg sender faktisk selv det hele ud. Let's go! Woo! Jeg klarer det! Ej, mand. Ej, hvor er det mærkeligt at stå op igen. Ej, hvor flot. Oh, wow, wow. Okay, vent lidt. Hvorfor er jeg stadig benet? Rekorden sat Alexander Husum. F***, hvor er det crazy. Tusind tak til Joe Sommerland til den her video. Like. Jeg er lige ved at falde om. Ej. Det er mærkeligt at gå op her.